Hej, mit navn er Orstrøm. Jeg vil gerne præsentere en sang, som jeg udgiver her lige om straks. Det er faktisk lidt et tilfælde, at den kommer samtidig med den her omsiggribende pandemi med corona. Men det er en sang, som handler om at hive teltpælene op og gøre noget andet end det, man plejer. Og frigøre sig fra de ting, man er vant til. Jeg håber, I vil tage godt imod. Tak.